Ja, hvad siger I så? Skulle man ikke kalde det ordentligt? På grund af alle rørene. Det kunne godt egentlig i hvert fald. Ej, det var ret smukt. Jeg er lidt for pustet. Vi går op ad bakke. Og vi er ved 8.000 fod. Ja, 2,5 km. Det er mere end jeg er vant til. Åh ja. Carsten og jeg, vi er ved at kravle op af de her bjergformationer. Men vi kan simpelthen ikke. Det er helt, helt utroligt. Jeg prøver lige at zoome lidt mere ind igen. Helt utroligt at se de her stenformationer. Det er. Åh, I kan også se, der er sne. Der er koldt heroppe. Ja. Vi har lag på lag, men man må nok sige, at lige i øjeblikket, der går vi også til varmen. Nu ser vi mere af de her stenformationer. Ja, altså, det er simpelthen så imponerende. Jeg håber, at billederne de taler for sig selv. Vi skal også se det med det over. Ja, ja. Der kommer ikke over. Ja. Og så siger Carsten, vi skal også have det her med herovre. Det er altså så lige et par træer, der er i vejen her, men det gør jo ikke noget. Det gør jo ikke noget. Jeg skal lige... Jeg tør næsten ikke at flytte mig her. Stien er ikke særlig bred. Kommer vi over i det her igen. Zoomer vi lidt ind i det. Ja. Så imponerende. Jeg ved ikke om farverne helt trænger igennem på videoen. Det ser lidt mere blegt ud, det jeg kan se på videoen. Men det er altså helt røde klipper. You're on video, sweetie. Keep going. Ja, i går der klatrede vi hele vejen ned i bunden der. Det er solopgang her, det er faktisk ret fantastisk. Prøv lige at se igennem det der. Helt utroligt. Helt utroligt.